Kalle er en helt almindelig teenage-dreng, men han er ikke ligesom alle de andre teenage-drenge. For Kalle, han er bedre end dem alle sammen. Too sexy for my love, love's going to leave me. Alle elskede Kalle, og de jublede og klappede, når han kom ind i klassen. Eller det troede han i hvert fald selv. En dag var Kalle på vej hjem fra skole. Uden nogen som helst idé om, hvad der ventede ham derhjemme. Kære Kalle, vi er gået bankerot og er flygtet til Holland. Du må selv cykle i skole. Knus, mor. En efter en forsvandt alle de ting, som Kalle satte allermest pris på, ud af hans verden. Det gik op for Kalle, at han må tage sagen i egen hånd. Og det tog et par forsøg. 1. 2. 3. Og selv når det føles som om det gik rigtig godt, var der modgang. Dette var uden tvivl en hård tid for Kalle. For nu var der jo ingen, der kunne lide ham, når han hverken havde penge eller talent for at cykle. Eller var der?